Se, som historiker, så skal man selvfølgelig helst være nogenlunde velbevandret ud i alle perioder af historien. Og det synes jeg da også, jeg er sådan til husbehov. Ikke at forstå sådan, så jeg ved alting, men jeg kan relativt hurtigt finde ud af de ting, jeg gerne vil vide. Men selvfølgelig er der nedslag i historien, som man personligt synes er mere interessant end andre perioder. Mine tre sådan hotspots, det er selvfølgelig vikingetiden, middelalderen og Første Verdenskrig. Dermed vil jeg jo ikke sagt, at alt andet er fuldstændig uinteressant. Men jeg har aldrig sådan helt købt ind på 1700-tallet. Det er et spørgsmål om smag. Der er simpelthen for mange stridende lille fingre og for meget kalvekrøs og for meget puder på rygger og ladidar til min smag. Det er en ærlig sag, sådan må jeg godt have det. Det betyder jo ikke, at 1700-tallet ikke er interessant. 1700-tallet er vanvittigt interessant i virkeligheden. Jeg gider bare ikke gå i tøjet. I virkeligheden, så er 1700-tallet svaret på det store spørgsmål, hvad er dit yndlingsårhundrede, Kåre? Jeg synes faktisk, at 1700-tallet er det vigtigste århundrede, vi overhovedet har haft. Og det hænger sammen med, at i 1700-tallet, der har vi en bevægelse, en åndsretning, en vækkelse, om man vil, som jeg er fuldstændig forelsket i. Man kalder den for rationalismen eller oplysningstiden. Det er den tyske filosof Immanuel Kant, der finder på navnet oplysningstiden. Og man kan sige rigtig, rigtig meget godt om oplysningstiden. Man kan også sige rigtig, rigtig meget skidt. Noget af det, man kan sige om oplysningstiden, det er, at den er ikke super fantastisk, fordi den har alle de rigtige svar. Oplysningstiden er super hamrende fantastisk, fordi den har alle de rigtige spørgsmål. I oplysningstiden, som slutter eller starter i slutningen af 1600-tallet, det er de store filosofer i sidste halvdel af 1600-tallet, der støber grunden under det. Det er altså nogen som René Descartes for eksempel, og det er så Isaac Newton, den store fysiker. Det er videnskabens fremskridt, der er med til at skubbe det, vi sidenhen har kaldt for oplysningstiden i gang. Det er i England tanken, som bliver født, men det er faktisk i langt, langt hen ad vejen, særligt Frankrig, der gør noget ud af den. Det betyder ikke, at England er en lille ubetydelighed, slet ikke hele vejen op igennem, så er England rigtig godt med. Men Frankrig har to eksponenter, i hvert fald sådan meget berømte eksponenter. De har Voltaire og de har Rousseau. Ideen med oplysningstiden, det er, at vi skal lade fornuften råde. Vi skal tænke os om. For første gang begynder man at opleve i verdenshistorien, at man kan stille spørgsmålstegn ved alle de store, urokkelige magtinstitutioner. Kirken, magtfordeling, samfundsstruktur osv. Allerede i renæssancen, der havde man jo opdaget, at ting kan godt fundamentalt ændres i forhold til, hvad de var før i tiden. Men sådan den intellektuelle underbygning under det, den begynder vi at få med oplysningstiden. Udtrykket det kommer med Immanuel Kant først i 1780'erne, hvor Kant stiller det store spørgsmål. Hvis de stiller spørgsmålet, lever vi i en oplyst tid, så er svaret nej. Svaret er, at vi lever i oplysningstiden. Det vil sige, at i slutningen af 1700-tallet, der sidder Kant nede i Tyskland og er udmærket klar over, at vi er ikke færdige med det her. Det er ikke en proces, som er til endebragt. Det er en proces, der er i gang. Når jeg er så vild, så ualmindelig vild med oplysningstiden, så er det netop dens begejstring for ræson, for fornuft. Vi skal ikke tro, vi skal vide, vi skal selv gå ud og undersøge. Sidenhen, i eftertiden, der har man i visse kredse været vældig meget ude med riven efter oplysningstiden, fordi man mener, at den er forfærdelig ondskabsfuld og samfundsomstyrtende, og det er jo i virkeligheden sådan en slags protosocialisme og på, hvad ved jeg, og andre fæle ord, man kan tage i sin mund. Og til det er der sådan kun én ting at sige. Nemlig, at hvis man mener, at fornuft fører frem til socialisme, og derfor skal man lade være med at være fornuftig, så har man ligesom skudt sin egen sag i sænk. Oplysningstiden betyder ikke, at vi skal tage afstand fra alt muligt. Den er ikke implicit, at vi skal hade kongemagten, og vi skal med djævelens vold og magt styrte kirken. Den siger bare, at vi skal tænke over tingene. Det synes jeg sådan set er meget fornuftigt. Oplysningstiden stopper sådan omkring år 1800, og det er fordi, der dukker en ny retning op. Der er det der med at skulle tænke sig om. Det er blevet alt for besværligt og irriterende og tungt og dumt og kedsommeligt. Det er noget, gamle mænd går rundt og gør. Smarte unge mænd. Herhjemme, der er det ølens læger ude i den store verden. Der er det andre af de der fjantede romantikerhoveder, der driver rundt og synes, at det er meget bedre at føle en hel masse.
Det er jo selvfølgelig også meget godt. Det skader ikke noget, det der med at føle. Det må vi godt. Men ikke, hvis det er på bekostning af tankevirksomhed. Jeg støder nogle gange på det i dag. Når der skal være valg eller et eller andet, så møder man de der velmente og inderligt positive meldinger om, husk nu at stemme med hjertet. Nej, kære venner, lad være med at stemme med hjertet. Når folk stemmer med hjertet, så er det, vi får Donald Trump til magten. Stem med hjernen. Brug hovedet. Det er det, det hele handler om. Der har været mange mennesker, som ikke var særlig begejstrede for fornuft gennem tiden. Martin Luther raser mod fornuft. Det skyldes, at fornuften kan lede en hen til nogle konklusioner, som ikke er godt for en kirkebygger. Oplysningstiden er ikke et problem for religion. Oplysningstiden kan sagtens rumme religion og vice versa. Oplysningstiden er et problem for ortodoksi. Den er et problem for dogmatik. Det eneste problem, man som religiøs kan have med oplysningstiden, det er, hvis ens tro trumfer ens fornuft. Hvis man bevidst lukker øjnene for det, man kan se åbenlyst er rigtigt, fordi det ikke passer med noget, der står i ens store bog. Det er fint. Det er jeg heller ikke særlig vild med, så jeg har ikke noget imod at blive uvenner med folk, der holder på den slags. Men at komme og påstå, at oplysningstiden er at trække tæppet væk under religionen, for eksempel, det passer ikke. Der er masser af troende folk, der også er seriøst arbejdende videnskabsfolk. De to ting kan sagtens kombineres. Så alt i alt, kære venner, en uforbeholden, begejstret, savlende, smækkende kærlighedserklæring til fornuften. Hurra for oplysningstiden.